Det er noget, tager lige fejlbakken, så tager jeg sådan. Sikkert tænke mig lige derhen. Okay, lad os skynde os. Jeg vil gerne hjem og spise en frikadeller. Ditlev! Ditlev, kom nu ud derfra! Ditlev, hvorhen? Jeg kommer! Ditlev, hvorhen? Lad os prøve at tage dem på. Ditlev, du er jo for sød! Ja, du skal da også. Ikke på mit høje, Ditlev! Ikke heller ikke! Jeg skal have en maske! Eller ikke mig, jeg vil på en maske! Find udgangen. Ja, lad os gøre det! Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Ikke dræb mig, jeg er et menneske ligesom jer! Jeg har levet her i flere år! Jeg kan prøve at hjælpe jer ud af den her verden! For at komme ud af den her verden, skal I komme igennem den her port og kæmpe mod et monster. Jeg kan komme med og hjælpe jer. Kom nu!